Tjener med hjemmesalen. Det bliver 9 kroner. Du, jeg har sgu glemt mine penge op på kontoret. Er det noget, jeg lige smutter over efter dem? Den er for gammel, Marker. Ikke noget med at smutte. Jamen, hvis nu jeg lader frakken hænge, er det så i orden? Hvad? Nå ja, ja, så lader frakken blive hængende sådan hjemme. Men altså, mappen her, den tager jeg med mig. For der har jeg værdipapirer. Ja, jamen, det er okay, så længe frakken den bliver hængende. Det. Jo. Så skulle alle de langhårede skydes. Og alle studenterne skulle skydes. Og så skulle alle invalidepensionisterne. Og så skulle vi alle sammen have 0 i trækprocent. Hold, stop her. Det er her. Det er nummer 5. Altså, jeg bliver desværre lige nødt til at gå ind i hus efter nogle penge. Undskyld, Herman, jeg er altså blevet fuppet så mange gange på den måde. Folk kommer aldrig igen. Nej, det er klart. Nej. Men altså, hvis nu jeg lader mappen stå så længe, så... Så er der ingen ko på mosen her. Først. Hvem kom først? Du kom først. Ja. Jeg vil gerne tale med deres mand. Et øjeblik. Undskyld, vi er vist gået galt.